Smallegade har altid ligget mit hjerte nær, og i tiden med State Concept, der har vi fået mulighed for at løse en del sager, både med hensyn til udlejning og salg og rådgivning her i Smallegade. En af de udviklinger, som vi ser her i Smallegade, er også, at der skyder alle mulige gallerier op, som giver kolorit til gadebilledet. Det er jeg personligt stor fan af. En af de mest fremtrædende bygninger her på Smallegade er Møstings Hus, som er en gammel sommerresidens. Og så er der jo selvfølgelig på Smallegade den kongelige porcelænsfabrik, som i dag er omdannet til eksklusive boliger, Porcelænshaven. Og når man så slentrer en tur langs Smallegade, hvad er mere oplagt end at gå ind på en af de mange hyggelige caféer og få en kop kaffe?